Den 4. november 2002 går den sidste fortøjning i Rungsted Havn, nord for København. Forbindelsen til land er sluppet, og Jan Møller sætter ud på sin ensomme jordomsejling. Rent faktisk, jeg er pissebange. Jan Møller vil som den første i Skandinavien sejle jorden rundt, alene og uden stop undervejs. Forude venter de fjerne horisonter, den høje himmel og de store oceaner. Hans plan er at sejle ned gennem Atlanterhavet, syd om Afrika, gennem det Indiske Ocean, syd om Australien, videre forbi det frygtede Kap Horn og op og hjem gennem Atlanterhavet. Nu er det den vej, ud mod det åbne ocean. Et lille halvt års tid vil turen tage 170 dage helt alene med sig selv og sin båd. Men først skal Jan Møller gennem det forholdsvis beherskede Kattegat, og allerede der er der problemer. Der var cirka 30 cm op, cirka her til. Så der gik rundt i gummistøvlerne, så svømmer det ind over gummistøvlerne. Jordomsejlingen er kun få timer gammel, da Møller må søge nødhavn i Skagen. Mange havde advaret Jan og kaldt projektet både meningsløst, farligt og egoistisk. Og allerede i Skagen mødte han en af dem, der rystede på hovedet af hele projektet. Rent sømandskabsmæssigt synes jeg, det er en rigtig skidt idé. Jeg synes det er at sætte andre folk og andre skibe i forlegenhed. Han har gået i de indre danske farvande. Hvordan ser det så ud, når han kommer ned igennem den engelske kanal, og han kommer ud i Biscayen? Jan Møller er kommet alt for sent afsted. Jordomsejlingen skulle være begyndt flere uger før, for at få de bedst mulige vind- og vejrforhold hele vejen rundt. Men han sejler videre ud i Nordsøen med kurs mod den engelske kanal. Vejret bliver værre og værre. Og i Biscayen kommer båd og den en mand store besætning for alvor i problemer. Der er for meget, der går i stykker. Og til sidst må Jan Møller give op. Nu er vi snart hjemme. Ikke lige på den måde, jeg har regnet med det. Men det er sådan en underlig, vemodig følelse, jeg sidder med i øjeblikket, fordi at, jeg havde jo ligesom planlagt at skulle bruge 5 måneder i det her lille kammer her. Ja, kom med den. Det er så sus med gulvet. Ja, det er Det var stort lagt op, og der er ingen tvivl om, at den største taber kigger du på. Ikke? Altså det er jo mig der får der har de største problemer med at give op. Helt, har du ikke været lidt naiv? Fordi for mig lyder det også som om, jamen, altså, hvis man vil sejle alene rundt i en sejlbåd og sejle jorden rundt, så kommer man ud for sådan noget, som du har været ude for. Ja, helt klart. Og har du været naiv? Nej, det har sådan set ikke. Altså, det er, jeg er nok kommet for sent afsted fra Danmark. Ja. Mm. Velkommen hjem. Tak skal du have. Det er ikke, fordi projektet ikke var forberedt. Halve år var gået med at tilrettelægge jordomsejlingen. En gruppe af alle mulige eksperter stod til rådighed for at hjælpe Møller igennem så sikkert som muligt. Kom der så. Det er en livsfarlig tur. Der har været 10 gange så mange bjergbestigere på toppen af Mount Everest, som sejlere, der har sejlet jorden rundt non-stop alene. Ingen andre i Skandinavien har overhovedet forsøgt noget lignende. Andre ude i verden har forsøgt og lykkedes. Halvdelen har givet op, og en del er omkommet under forsøget. Jans kone Merete havde sagt god for Jans drømme, og havde til enhver tid retten til at trække i nødbremsen og bremse eller afbryde turen. Og hvad får du ud af det? Jeg får det ud af det. Jeg ser en mand, der er utrolig glad. Jeg har oplevet Jan i stressesituationer i store ledende stillinger, hvor jeg nærmest begynder at blive bekymret for, vil han overleve det her?
Og det at se Jan nu finde sig selv, finde den glæde ved det, han foretager sig, det synes jeg er utrolig vigtigt. Ship has heavy listing in threatening to capsize. I need immediate assistance. Selvom han har sejlet hele sit liv, så måtte Jan på skolebænken for at tage et lovbefalet kursus i radiokommunikation. Det foregik i Lemvig. Mellem Puerto Rico og Kuwait. Blandt klassekammeraterne, der var fiskere, var der kun ringe forståelse for Jans forestående solofærd. Det er fuldstændigt også. Det er sgu for mange dage hjemmefra. Jeg kunne ikke tænke mig. Du får sejlet nok, som det er. Ja, 150 dage uden at se en menneske, så tror jeg, fik råd over luft. Afkaster det også lidt respekt? Eller er det bare tosset? Han er bare tosset. Båden var nøje udvalgt. En åben 40-fods klasse 2-båd. Den blev hentet i den amerikanske by Newport, hvor den mellem de store oceangående havkrydsere ikke gjorde meget væsen af sig. Men den havde vist, hvad den var værd, for den havde gjort turen før, rundt om jorden med en russisk skipper. Her er min lille spisekammer, og køkkenet er her. Så her er min lille kogeplads. Det er bøf stroganoff. Og jeg kan rent faktisk gemme mig helt væk og sørge for, at jeg får en god søvn. Og som en del af min flugtrute, jamen så skal jeg ned af mig her. Og heromme, der har jeg så min nødlue. Det var der i Newport, at vi spurgte den tidligere erhvervsmand fra Åbenrå, hvad han egentlig havde gang i. En del af svaret er, at han har haft det for let her i livet. Han er uden større hindringer gået fra succes til succes, lige fra folkeskolen til topjobbene i erhvervslivet. Det er måske sådan et meget, meget stort ord at sige, at det har været fornemt, men jeg har i hvert fald haft det godt. Og jeg kunne godt tænke mig at udfordre mig selv på en måde, så det ikke efterlader mig med nogen tvivl om, at det gjorde jeg godt. Jeg vil det her, og derfor så kan jeg det. Den gik som sagt ikke i første forsøg. Men et lille års tid senere er Jan ved at være klar til at gøre et nyt forsøg. Hvad har han lært, så Merete og de to små børn kan føle sig trygge denne gang? Jeg har lært en frygtelig masse tekniske ting og omkring at få båden gjort i bedre stand. Den var i god stand sidste år, og nu er den i superstand. Så de tekniske installationer er blevet opgraderet, gennemgået, mangfoldiggjort, reservedelene er blevet skruet bedre sammen. Det har været svært at skulle tage beslutningen igen i anden omgang, fordi at vi begge to er blevet mange erfaringer rigere. Jeg har også fundet ud af, hvad det vil sige at have en mand på havet. Derfor var det ikke bare en beslutning, jeg kunne tage igen og sige, ja, selvfølgelig skal du afsted. Men hvad fik dig så til det? Jamen det er nok mest det at se Jan være så tændt på at ville nå sin drøm. Og så samtidig se ham gøre noget ud af de erfaringer, han havde taget. Gøre endnu mere ud af forberedelsen. Gøre endnu mere ud af, at båden er sikker. Jamen det er det, der giver mig tryghed for, at jamen, det er det, han vil. Så skal han også prøve det. Jeg er jo dybt benovet over, at de giver mig lov, ikke? Men det tager nogle ressourcer. Det gør det. Jeg er træt. Jeg tager afsted nu. Så ses vi om 5 måneder, ikke også? Her. Omkring som cirka 5 måneder. Og så, den 28. september 2003, kastes fortøjningerne endnu en gang. Denne gang fra Lange Linje i København, og endnu en afsked.
dybest set, så tror jeg på, at han kan klare den nu. Det er nok derfor, jeg er lidt mere fattet. Godt i gang, og men meget langsomt. Mod forventning, så har jeg ikke noget vind. Det der kamera er monteret indvendigt i hytten, og skulle gerne rapportere til dagligt, eller ofte. Jan skal selv filme alt med et par små kameraer. Desuden har han en satellittelefon, så han kan ringe hjem. Denne gang går det bedre, i hvert fald til Skagen. Men kort efter sejler Jan ind i et trål fra en kutter og får en skade på stævnen. Der skete skader i en grad, så da der skete, så tænkte jeg, fy for fanden, nu er jeg mindre end 12 timer ind i en jordomsejling, og så er det virkelig galt. Og det er tudor. Hele rørsystemet deroppe foran, det er blevet bøjet til højre. Og jeg har så bundet det ned med noget snor, og det ser lidt noget tørftigt ud. Og nu må jeg bare håbe til, at det holder hele vejen rundt. Første større udfordring, især for en, der sejler alene, er den engelske kanal med den tætte trafik. Der er både overalt. Og der skal jeg ikke blive og tale så længe. Der sker meget lige øjeblikket. Det er et af de, om ikke det mest trafikerede farvand i verden. Og det kræver jo, at lille jeg skal være på stikkerne. Fordi de der store skib, de kører sig meget ned, uden at jeg overhovedet aner, at de har gjort det. Jan kommer igennem kanalen uden større problemer og gør status over sin egen tilstand. Der har været sådan noget op og ned, og specielt da jeg kommer afsted og kigger bagud og ser på mine tidligere lange ture, så har de første dage på søen været præget af mismod og været præget af en skal vi sige, lettere depressiv stemning. Om det er en forstadie til søsyge, eller om det bare generelt, hvor du da åndssvagt sejle væk hjemmefra fra en dejlig kone og to skønne børn, eller om noget helt tredje, det ved jeg ikke, men humøret er i hvert fald kommet tilbage med appel. Jeg har det perfekt nu. Jan er godt ude i Atlanterhavet på vej mod de kanariske øer. Der er god plads, så han beslutter sig for at besigtige skaderne i masten efter mødet med trålet. Selv den mindste dønning her, den bliver sådan 10 gange forstærket, så den skal hænge fast med næb og klør. Det var fint at få det lavet, det der oppe i mastetoppen, for helvede, hvor jeg er træt nu. Jeg tror, at man får simpelthen skud af adrenalin lige en, det er helt vildt, fordi at man kan jo falde ned, og så er der altså 15 meter ned, derfra hvor jeg var. Og enten så falder man i vand, så er det helt ligegyldigt, eller så falder man ned på dækket, og så slår sig, så er det sikkert også ligegyldigt, så det drejer sig om at passe på sig selv. Den ser god ud. En bøfstuning, eller oksekødstuning er det vel nærmest. Det er frysetørret, det er præfabrikeret mad. Så jeg tager 122 gram frysetørret mad og fylder ca. 600 ml kogende vand ovenover. Og så bliver det til et faktisk velsmagende måltid. Det er noget af en madpakke, der skal med på en tur på et halvt år.
Sammen med en diætist har Jan sammensat en kost, der i hvert fald som udgangspunkt er varieret og som giver kalorier nok. Yubi, den kunne man. Nu skal der bare råse noget rundt. Prøvat. Dejligt. Nå, I troede, at det var hårdt arbejde, det hele? Nej, det er jo hemmeligheden. Jeg får ro til at læse en bog. Jeg har faktisk læst det tredje bog, jeg er i gang med her på halvanden uge, så der er lidt fritid også. Og her sidder jeg jo godt i min lille navigationsstol, lænestol, opholdsstol og hører lidt gnags, nu er jeg lige slukket for. Og det går jo rigtig godt. Humøret har det fint. Båden tager den rigtige retning. Vi ligger nu på vej ned i Sydhavet. Det vil sige, at det her er en uge efter, at vi kom rundt om, eller hen over ækvator. Og vi er cirka ude for Rio de Janeiro i øjeblikket. Den 4. november sidst på eftermiddagen lyder der et smæld på dækket. Et vandt. En af de stålwire, der holder masten, er gået midt over. Bruddet er sket inde i en vandskrue. Og selvom der er mange reservedele ombord og muligheder for at lave opfindsomme nødløsninger, så er det her alvorligt. Hvis det har været en eller anden form for fornuftigt, så skulle masten være røget over bord. Situationen er så alvorlig, at Jan i første omgang beslutter sig for at gå i havn i Brasilien og få udskiftet vandet. Men dermed ryger hele ideen at sejle jorden rundt uden at gå i havn. Noget, der piner skipperen, så der arbejdes på højtryk for at finde en anden løsning. Det ender med, at reservedelen bliver fløjet til Brasilien og sejlet ud til båden. Så nu skal vi prøve at spænde ringen op, og så skal det sikres op, sådan til at det kan glide væk. Nu skal vi se, om det virker. Fy for den lede havka. Der fik jeg godt nok lidt buler derude. Men nu ser det ud som om, at nu kan vi sejle. Der er gået over en uge med at vente på stumperne, men nu er det videre sydpå, ned mod den del af turen, der kaldes for kongeetappen. Vejret dernede er jo helt enormt. Altså det er jo et stort forhold. Når man snakker om blæsvejr her, så kan den danske kugling godt gå hjem og lægge sig, det kan jeg ikke så fedt. Men lige meget hvor barske forholdene er ombord, så er der ting, der skal passes. For eksempel skal Jan sove, og han har trænet sig op til at sove i endog meget korte intervaller. Selvom båden er udstyret med selvstyre, alt muligt navigations- og kommunikationsudstyr og radar, så kan Jan ikke tillade sig at sove mere end sommetider kun en halv time ad gang. Det der med at sove, det er en kunstart, som jeg skal. Fordi der kræves nogle forskellige forudsætninger for, at mennesket kan få ordentlig hvile. Det ene, det er, at du er tryg. Det andet, det er, at du kan falde til ro. Og det tredje, det er, at du ikke bliver kastet ud på hånden hele tiden. Kabinetemperaturen er i øjeblikket 10 grader, så det bliver dejligt at komme ned og blive varmet lidt op. Thank you.
Den 8. december ligger Jan i sin køje og sover. Hans position er cirka midtvejs mellem Sydafrika og Australien. Vinden er 40-50 knop. Bølgerne er 10 meter høje. Nogle af dem brækker midt over og ned over båden. Storsejlet er bjerget. Eneste sejl er en lille stormfork på 5 kvadratmeter. Jan vågner ved, at der lyder et brag fra en sø, der har ramt båden på tværs. Det næste Jan ved er, at han ligger på ruftaget, altså loftet, kastet ud af køjen. Båden den accelererer ned af en bølge. Og på satellitnavigationen, der registrerer jeg, at topfarten den er op omkring 21,5 nu. Hvilket er ekstremt hårdt. Og så vælter båden. Det, som han havde frygtet mest, var sket. Han var blevet udsat for en såkaldt knockdown. Noget alle sejlere frygter. At båden pludselig står på hovedet. Jan får hjernerystelse og andre svære knus. Men vigtigst af alt, riggen står på mirakuløs vis endnu, da båden af sig selv er kommet på ret køl igen. Jan ligger i nærheden af Tasmanien ved Australien. Han har været undervejs i cirka 3 måneder. Han er godt og vel halvvejs. Det er blevet jul i det lille hjem, og Jan har pyntet op til højtiden. Jamen, så synes jeg, I skal gå i gang med et par gaver ud. Så vil jeg gå ind og finde mine gaver inde på nettet, og så kan jeg ringe til det senere. Skal vi gøre det? Okay. Jamen, helt særligt igen, og have en rigtig dejlig fortsat god aften, ikke? Det er godt. Jeg elsker dig. Hej, Ben. Det er altid svært at snakke med Rete, synes jeg. Fordi jeg kommer til at savne hende så meget. Som jeg skrev til dig. Det er ligesom det øjeblik ombord på sådan et skive her. Det er lige efter, man har lagt telefonrøret og efter jeg har talt med hende. Men så går det lige et minut, så er jeg tilbage. Nej. Den jul med dig. Nu skal jeg få juleserveret med. Det smagte af pap. Jan og båden nærmer sig Iceberg Alley med alle de lumske isbjerge og Kap Horn. Både han og båden er ved at være godt ramponeret. Der er store problemer med at holde spændingen på batterierne. Solcellerne er delvist ødelagte og kører på stærkt reduceret kraft, og de medbragte 300 liter diesel er rationeret. Kun autopiloten bliver ikke slukket. Desuden har han haft en kollision med noget drivgods, der har beskadiget et af bådens 2 sidesvær, der stabiliserer båden. En solosejler er altid på vagt over for lyde, der ikke skal være der, og den 18. januar lyder der endnu en gang et af de smæld, der får det til at løbe koldt ned ad ryggen på Jan. Han er igen bange for, at riggen er røget i det hårde vejr. Kølen er kraft ned med båden. Man, for helvede! Må bare ske det her!
Det viser sig, at det er bådens meget specielle køl, der er problemer med. Kølen er konstrueret, så den kan svinges fra side til side, alt efter hvor vinden kommer fra. Den styres af en hydraulikarm. En defekt køl kan få katastrofale konsekvenser, et forlis i sidste ende. Videre. Jan er bekymret over dens tilstand. Hans humør er i det hele taget ikke det bedste. Han har været alene i over 100 dage. Jeg har lige talt med mig i telefonen, og det er fedt at høre. Det er fedt at høre, hvordan ungerne de trives. Det er trist, det kan være der. Det gør ondt langt ind. Til gengæld så gør det bare glæden for at komme hjem større. Men jeg er midt i noget, som jeg synes er unikt. Og jeg kan mærke, at og det skal ikke misforstås, det er den her lyst, som jeg havde til at sejle jorden rundt, da jeg tog afsted og i planlægningsfase, den er der stadigvæk, men den er blevet overskygget af en beslutsomhed og en vilje til at gennemføre, og en stor tilfredsstillelse ved at have nået så langt, som jeg har. Jeg har næsten sejlet 20.000 sømil, ikke? Og det er en rimelig fin tur. Men man er fandme meget alene, ikke? Og det har sin pris. Det har det sgu godt nok. Men der er ikke tid til at have ondt af sig selv. Der er ikke langt til Kap Horn, hvor stormvejr mere er reglen end undtagelse. Og det slår da heller ikke fejl. Jan ryger ind i det værste uvejr og de største bølger, han endnu har haft på tur. Og det med en båd, om hvilken Jan skriver i sin logbog, at man kun med stor optimisme kan kalde den sødygtig. Det er helvede til, og bølgerne lige høje. Rent faktisk er jeg pis bange. De kom op på en 10 meters højde, hvis man. Så kom der sådan nogen fra nord af. Ikke særlig store, 4 meter måske. Væltede båden. Oh, 2 gange. Så der var lidt skader. Heldigvis står masten stadigvæk. Kølen den er... siger nogle dumme lyde. Men jeg tror, jeg har nogenlunde styr på den. To døgn raser stormen, inden der falder ro over båden og den lille besætning. Og som en slags belønning for at have stået det igennem, dukker det endelig op. Vi er ved Kap Horn. Den 24. januar om morgenen. Solen er ved at stå op. En smuk, smuk dag. Selv
selvom det har været barskere og barskere, end jeg havde regnet med, og barskere, end jeg havde turde sige ja til fra starten af, så er det sådan set et eller andet sted også det, jeg er kommet herned efter. For det titlen på min rejse er jo den ultimative udfordring. Og den tror jeg nok, jeg har mødt. Jeg har da lært en ting herude, det er, at man skal ikke proklamere sejren, før den er i hus. Og den er først i hus, når jeg er fortøjet ved Lange Linjekajen i København, i Danmark, om nogle måneder. Jeg er faktisk stadigvæk på vej. Godt nok stadigvæk, som altid, ridset, skræmmende og bulet, men vi sejler stadigvæk, og vi gør det i stil. Vi gør det! Men Better Days er et stykke væk, for man skal ikke tro, at trængslerne er overstået, bare fordi man har rundet Kap Horn. På vej nordover langs Argentinas kyst kommer et nyt stormvejr. Det er den såkaldte Pampero, en hylende kold vind, der har taget tilløb inde fra Pampassen. Igen tårner bølgerne sig op over den lille båd, der efterhånden har en imponerende skadesliste med kølen som det mest bekymrende. Båden trænger stadigvæk helt mandligt. Jeg er rigtig nervøs for den køl. Den skulle ikke være så længe, den her det her blæsvejr. Det er ikke sjovt det her, fordi at, jeg skal ligesom nordpå for at komme ud af det her dårlige vejr. Jeg er ved at skide små grønne grise med indrømme. Det er nærmere lige, de er svært ved at holde til og belaste båden på den her hals, det må jeg indrømme. Det har været sidste 12 timer, det har været helvede. Bare det snart holder op. Også denne gang rider mand og båd stormen af. Den største bekymring, kølen, holdt til presset endnu en gang. Og endelig, selvom der er over en måned tilbage, så kan Jan så småt begynde at glæde sig til at komme hjem. Vi har netop krydset 4.000 mils barrieren, så nu er der under 4.000 mil hjem. Det er jo kun en lille distance i forhold til det der 27.000 mil, vi har sejlet indtil nu. Så vi er hjemme, før vi tænker os om. Det glæder mig voldsomt til. Helt vildt til. Det er helt fantastisk. Jeg ender nok med at blive skuffet til stor forventning. Sådan kan de store oceaner også se ud. Blik stille. Jan er i det, der kaldes kalmebæltet ud for Brasiliens nordkyst. Et område i Atlanterhavet, hvor der næsten ikke er vind. På den ene side så er det ikke noget problem. På den anden side så er man jo begyndt at tælle ned og begyndt at regne ud af, hvornår man så er hjemme. Og hele den der rullumhej med at få etableret en hjemkomst. Det giver dem, der planlægger det, lidt grå hår i hovedet, der ligger stille hernede. Der er kun at vente på, at Passaten kommer. Det kan tage dagevis og være noget af en prøvelse.
Men endelig kommer den og blæser Jan hjemad. Livet kan ikke være meget bedre. Der er solskin, der er vind, så er der den rigtige ret. Der er god fart på. Vi er på vej hjem. Vi har de værste strabasser af turen overstået. Vi er i nogenlunde tilstand. Livet er godt. Og jeg er lykkelig. Den 11. marts krydser Jan en linje i den engelske kanal, hvor jordomsejlingen er en kendsgerning. Han har krydset ækvator to gange, har gennemsejlet alle 360 længdegrader, og kursen udgør en stor cirkel. Betingelserne er opfyldt, selvom han ikke er hjemme endnu. Det er sådan lidt, ja, men altså det er jo fantastisk. For det er noget, vi har gjort. Målet er opfyldt. Nu er der kun lige 800-900 sømil hjem. Ja, det er mig. Så hvad går det? Jamen, de har det godt. Der bliver helt klart talt dage ned nu. Og der bliver lavet tegninger, og jamen, der er gået i gang i den store produktion her til dig. Jeg skal hisse mange gange herfra. Ja, det gør vi. Kan du have det godt, ja? Hej. Telefonsamtaler er noget lort. Jeg får sådan noget, meget lyst til at kramme hende og holde om. Det er lidt svært igennem til nu. Så bliver det her lidt ensomt. Da jeg tog afsted, sad jeg lige her ude for Klipmøller og glædede mig til en tur rundt om jorden. Og nu er jeg hjemme igen. Jeg kan slet ikke forstå det. Det er helt ufatteligt. Fedt. Og samtidig sørgeligt jo, for nu er det kapitel slut. Men jeg er meget lykkelig for over, at det lykkedes så godt. Jeg er meget lykkelig over, at det gik, som det gik. Jamen, jeg kan se hans kurs derpå. Ved Skagen mødes Jan af sin far. Jeg glæder mig meget, ja. Jeg var meget modstander, at han tog afsted. Men lige så meget modstander, han tager afsted igen. Velkommen hjem, Jan! Faren er sejlet ud i motorbåd. Med sig har han et nyt dannebrog, og fra Jans mor en madpakke med leverpostej, frugt og spejepølse, som bliver firet over til Jan. Og så er en til Skive, ikke også? Jo. Ja, godt. Fortsat god tur!